Sådan der. Så lægger vi kortet her, ikke også? Vil du så hjælpe med at pakke kortet op? Vil du hjælpe med at få tapen op i siderne? Så kan det være, at du kan vise Nana, at man kan rive. Oj! Se her, Nana, der. Ja, gør det. Ja. Ja. Det var godt. Det kan Nana godt. Ja. Ja, det var flot, Nana. Og en god lyd. Og ja. Ja. Øj. Ja, tak for det. Ja. Men nu er det var i den 23. Ja. Så. Godt, Nana. Hun er jo sådan ret og børstet og... Prøv lige at se. Hun skulle også bruge det. Sådan, ja. Nu er det lige sluttet måske. Og vi har også haft Nannas flag med. Så der står Nana på. Freja har fået Skal vi vinkle? en sjælden mønt. Ikke også, Freja? Et pas? Det var også det, vi snakkede om en gang. Vi sad oppe i italiener, der er mig alene. At børn, nej, jeg tror, du er hjemme med mig. At børn, de er jo små projekter i dag. Ja, alle nu må have dig i bukser. Det er så godt, at du gynger så fint sammen. Men altså, jeg kan huske min hund Puk. Det var en sort, hvad hedder det, pudelhund. Hej. Jeg var lige ved at falde af gyngen. Var du det? Det var godt, du blev siddet på. Ja, det er dejligt at få lov til at løbe lidt, ikke? Den der. Jamen, se. Du. Det er ikke til. Ja. Vi prøver med den anden. Hun vil deroppe i det. Og hun vil kravle op på alt. Skal jeg lære dig det her? Jeg synes ikke, det er nødvendigt. Det synes jeg. Den Nannas fødselsdag, hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. Hurra, hurra, hun glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade.